Ej, det var langt. Kæft, jeg synes, turen herude, den har været kort i dag. Vi kan da bare køre noget med. Det var god vej. 92,2 fra dag. Nej, det er hjemme fra mig. Jeg har 92,2. Jeg 92,6 inden fra ude fra Uno X ude i Volvo. Så det er nogenlunde det samme. Ja, de store forskel. Nu vil det godt lige fejre, at vi er landet. Ja, så er man landet på campen, når man så starter med en underbær. Jo, vi har det fået. Det var også der. Ah.